I første del af forsøget, der skal vi eftervise formlen, som vi ser her, og det er en sammenhæng mellem grundtonen, altså første partialtone, som vi ser her, og den endte partialtone, det vil sige overtonen. Og for at eftervise den her formel, så skal vi udføre en enkelt måling i Audacity. Her ser vi så målingerne for et rør med en længde på 0,84 meter. Vi har så valgt de her slag ud og markeret dem. Vi vil nu analysere dem ved at trykke på analysere, og så viser vi spektrumgrafisk. Her ser vi så vores frekvensanalyse. Og hvis vi kigger herover, så er den maksimale hertz på 99. Men det her det er bare et screenshot, så kan man ikke lige se det, når jeg holder musen over. Men normalt, så vil man kunne se det, når man holder musen over her. Så vil den være 99 her, og så vil man så også kunne se, hvad de andre de var hele vejen ned her. Nu hvor vi har fundet første partialtone, så kan vi jo så indsætte det ind i vores formel. Nu kan vi så beregne den endte partialtone. Her har vi formlen for at finde sammenhængen mellem grundtonen og længden på vores rør. Denne formel den vil altså beregne frekvensen for første partialtone er lige med lydens hastighed divideret med 4 gange med rørets længde i første minus. Eller i minus første hedder det. Vi laver nu samme forsøg, hvor vi slår på kloakrøret. Her har vi så sat ind, hvad rørlængden er, eller rørlængden er i meter, og dens frekvens herude. Og her har vi så rørlængdens meter i minus første. Og her har vi så fået grafen, og vores lineære fit for det halvåbne rør i frekvens for grund.